Kære kollegaer på Hærens Officersskole, jeg vil gerne starte med at anerkende Stens initiativ til at engagere alle i lokalafdelingens beslutning om, hvilken formandskandidat man skal støtte på repræsentantskabet i maj. Det er efter min opfattelse et afgørende element i en tiltrængt modernisering og demokratisering af HUD. Jeg synes derfor også, det er uheldigt, at jeres generalforsamling ligger i samme uge som den belgiske vinterferie, og jeg for længe siden er kommet til at love familien, at vi skulle på en ferie sammen. Jeg synes egentlig ikke, at VTC, eller i det her tilfælde video, egner sig specielt godt til at formidle sig til en forsamling. Jeg føler, at jeg mangler en fornemmelse af stemningen i lokalet, og den umiddelbare feedback, man får af kropssprog og anerkendende nik eller opgivende hovedrysten. Men jeg tror heller ikke løbe an på, at jeg fra hotellet vil have en tilstrækkelig bred eller sikkert virkende internetforbindelse til, at jeg kunne deltage per Skype. Jeg har derfor valgt at lave den her video som et supplement til den pjece, jeg i forrige uge fordelte til alle lokale afdelinger. Og så vil jeg i muligt omfang bagefter stå til rådighed for spørgsmål via Skype eller telefon. Skulle alle andet glemme, så skulle min gode ven og tro væbner, Christian Busch, gerne være i lokalet hos jer, klar til at tale min sag efter bedste evne. Jeg skal opfront advare om filmens dogmeagtige karakter. Men jeg vil prøve at tale langsomt og tydeligt, og så skulle der måske være en chance for, at det virker. Jeg kan forstå på P.K. Petersen, at han ikke mener, at han og jeg kan være uenige om ret meget. Jeg har da også kunnet genkende flere af hans budskaber fra mine egne blogs, og det glæder mig kun, at de bliver læst, men ikke mindre, at de også vinder tilslutning. Så er der jo alt andet lige også en større chance for, at de vil blive ført ud i livet på et eller andet tidspunkt. Og det må jo i sidste instans være en fordel for dem, det drejer sig om, nemlig officererne, HUD's medlemmer. Når det kommer til stykket, så er det jo egentlig ikke afgørende, hvad PK og jeg måtte mene om dette eller hint. Det afgørende må være, hvad det er, medlemmerne ønsker. Jeg vil ikke umiddelbart komme mere ind på de nye officersuddannelser. Det vil altså diplomuddannelserne hos jer på officerskolen eller masteruddannelsen på FAK. Fordi i begge tilfælde, så er PK og jeg enige om, at HUD nu skal tage et større ejerskab og prøve at påvirke udviklingen til fordel for både forsvaret og officerskorpset. Det er nok også overvejende sandsynligt, at det ved I meget mere om på officerskolen, end vi gør til sammen. PK og jeg er også enige om, at HUD trænger til et servicecheck, og gerne ser, at sekretariatet fremadrettet kan støtte medlemmerne i jobsøgning og karriereplanlægning. Jeg mener så blot, at vi i første omgang er nødt til at forholde os til en prioritering af ydelserne og hvordan vi vil finansiere eventuelle tilvalg. Vi må desværre erkende, at medlemstallet kun går én vej, og det er nedad. Og jeg tror ikke umiddelbart, at der med de nye fradragsregler er stemning for kontingentstigninger. Samtidig så vil decentralisering give langt flere fejl og uenigheder lokalt. Og sammen med forsvarets udtalte ønsker om at skrive lønudgifterne ned, så må det forventes at stille større krav til sekretariatet. Jeg fornemmer dog, at vores veje begynder at skilles, når vi taler om at få HUD tilbage til medlemmerne. Det er min oplevelse, at mange synes, at HUD er for topstyret, og jeg mener, at vi skal have mod til at spørge medlemmerne, før vi tager principielle beslutninger. Når man i Forsvars HR Early Warning kan lave undersøgelser på internettet, og i Vild med Dans og X-Factor kan lave sms-afstemninger, så kan vi også lave afstemninger på vores portaler og spørge, hvad medlemmerne mener. Det er også min oplevelse, at de fleste ønsker, at HUD træder mere i karakter som fagforening. At vi står vagt om officerernes rettigheder og gør, hvad vi kan for at skabe tryghed og rimelige vilkår. HUD skal efter min opfattelse være anerkendt for sin faglighed, vedholdenhed og resultater. Men også for, at vi forsvarer medlemmerne, når de eksempelvis anklages for pligtforsømmelser i ISAF eller papkassesager. Jeg synes, det er misforstået, at vi ikke kan tage parti for officeren, uden derved også at forsvare ulovligheder. Det kan alle andre fagforeninger finde ud af. Det skal HUD også kunne. Et emne, som jeg foreløbig er alene om at provokere, er, at jeg synes, vi bør tage et aktivt medansvar for brandingen af officerskorpset. Der er nok, der gerne vil proletarisere officerskorpset og udstille os som rådne og udygtige. Det synes jeg ikke, vi skal acceptere længere. Vi er unikke, og vi bør kræve vores identitet tilbage.
Jeg tror, det er afgørende vigtigt, at officersgerningen og brandet opleves attraktivt, så vi fortsat kan tiltrække folk af rette støbning til at bære kulturen videre. Det skal jo også helst være sådan, at de fremtidige officerer er nogen, vi også gerne selv vil være kollegaer med. Business.dk citerede for nylig flere her fra HO for den tiltagende søgning mod det civile. Jeg skrev i den sammenhæng i en blog, at jeg frygter, at vi risikerer en uforudset afgang uden fortilfælde, når konjunkturen lige om lidt ændres. Jeg tror derfor, det er afgørende vigtigt, at HD nu viser, at vi kæmper sagen og peger på de forringelser, som bør bremses og rulles tilbage. Det kan nok ikke i sig selv bremse afgangen, men det kan i hvert fald vise forsvaret, hvad der skal indgå i Operation Bedre Hverdag version 2.0. PK har forsøgt at gøre formandsvalget til et spørgsmål om relationer eller konfrontationer. Da jeg antager, at det er mig, der er den konfrontationssøgende, så må jeg sige, at det ikke kun er letkøbt, men også unuanceret. Mine relationer står vist ikke tilbage for PK's. Slet ikke, hvis vi ser det i et interessant perspektiv fra HD's side. Mine faglige kompetencer og forhandlingsevner, de er både kendt og respekteret hos både arbejdsgiver og organisationer. Jeg er enig med PK i, at resultater og udvikling, det kræver forhandling, og at relationer der er meget vigtige, men de er ikke afgørende, for man vælger ikke selv, hvem det er, man vil forhandle med. Konfrontation på den ene side kan være nødvendig for at sætte grænser og skabe forhandlingsvilje, og god musik vil altid kræve både sorte og hvide tangenter. Det er afgørende, at man kender spillet og ved, hvilken bane det er, man skal spille på. På nogle områder, der skal parterne være enige, men på andre områder, der bestemmer forsvaret suverænt, om vi skal blive siddende på bænken, eller vi skal bydes op til dans. Forsvaret har i udrulningen af forsvarsforliget og HR-strategiens forringelser klart vist, at man vil ikke forhandle, hvis man kan opnå det samme med ledelsesretten. Og jeg tør ikke udelukke, at vi på et tidspunkt vil blive ramt af samme kynisme, som den kommunerne brugte over for lærerne. Med mindre vi forstår at manøvrere rigtigt, når vi nu skal til at lave en overenskomst for de fremtidige officerer. Uanset om vi ser på det fra forsvarets side eller fra HD's side, så er mit bud, at der lige nu er flere svagheder og trusler, end der er styrker og muligheder. Men selv om mange prøver at få i talesat, at vand skal kunne løbe opad, så kan man altså ikke bare her trylle det om til halvfyldte glas. Nogle af vores udfordringer er rent interne, og der har vi lidt bedre tid til at overveje de rigtige skridt. Men på andre områder, der er der både mængden og den indbyrdes sammenhæng af tiltagene, der skaber store udfordringer, som skal håndteres. Endelig er der altså desværre også områder, hvor det er tæt på at være for sent. Jeg skrev for nylig i en blog, at jeg advarede mod, at man byggede vindmøller under en orkan. På rigtig mange områder, der er vi beskyttet af aftalereglerne. Og lige nu er vi efter min opfattelse bedst tjent mange steder at stå fast. Der er ingen tvivl om, at forsvaret for eksempel meget gerne vil have, at vi opgiver den garanterede økonomiske ramme, vi har til kvalifikationstillæg til ledergruppen. Og det kunne man da godt overveje. Men der er kun, hvis vi tror, at vi kan få mere ud af det. Jeg har aktuelt ikke den store tillid til, at forsvaret vil give os det samme eller mere, hvis vi slap til tøjlerne og gav rammen fri. Har I det? Den tid, hvor vi fik officerselever og kadetter med geledbar erfaring, den er bag os. Fremadrettet der kommer eleven fra et studiemiljø, og mange har udtrykt bekymring i den sammenhæng om, hvad det vil betyde for vores kultur, for loyalitetsbegreber, faglighed med mere. Jeg er bange for, at det er selve ansættelsesgrundlaget og overenskomsten, der lige nu er den aller største udfordring. Den forskel, der nu skabes mellem os, som nu er blevet personelarven, og fremtidens officerer, er langt større end forskellen, der var mellem de tidligere A- og B-officerer. Dengang var begge grupper tjenestemænd, de havde sammenhængende skalatrinsforløb og næsten ens aftaler. Det til trods, så var det først med P83, at der var grundlag for, at man kunne samle HA og HC i HD. Det er helt afgørende, at vi er 100% bevidste om de indbyrdes sammenhæng mellem de to ansættelsesformer, når vi nu skal lave aftalerne. Og vi skal forvente, at arbejdsgiverne over tid vil prøve at udhule aftalerne for tjenestemænd, og at tjenestemændenes vilkår derfor, hvis vi laver fodfejl, hurtigt kan blive ringere end de overenskomstansattes. Og det kan føre til en enkelt splittelse af officerskorpset, hvis grupperne kan spilles ud imod hinanden.
Forsvarets nye virkelighed kræver, at mange af vores aftaler skal revurderes og måske også genforhandles. For eksempel så har forsvaret sikret sig geografisk stabilitet gennem ansøgningssystemet, men det er for medarbejdernes regning, for det er vilkåret, hvis man søger og får en stilling. Skal det så få os til at lave nye aftaler, der kompenserer for de nye ulemper? Skal vi måske også medvirke til at flytte midler fra et område til et andet? Vil vi for eksempel, som et tænkt eksempel, fordoble flyttegodtgørelsen eller tilkøbe os dobbelt husførelse, der hvor det ikke allerede gives, mod at vi opgiver for eksempel militærtillægget? Kvalifikationstillægsaftalen fra ledergruppen er skudt til hjørne med et enighedspapir. Men vi er nødt til at gentænke den, for den er dybest set ikke egnet til lokal løndannelse. Den lokale chef forventes ikke at blive prioriteret den varige kompetence, og derfor vil der efter al sandsynlighed opstå ny elevatorløn. Vi ser nu også, at forsvaret omgår betaling af merarbejde til major ved at konstituere dem ind i oberstløjtnantstillinger. Og senest, at man ikke vil yde en oberstløjtnant i lønnorm 37, et paragraf 55 tillæg, hvis man søger en stilling i lønnorm 36. Det er kun eksempler på den udvikling, som skal stoppes og vendes, men det kræver, at vi er mere end vakse ved haveloven. Der, hvor formandsvalget virkelig skiller kandidaterne, det er ikke på relationer, men på kompetencer. Jeg kender grundlaget. Jeg kender lovene, cirkulærerne, overenskomster, aftaler, forvaltningsgrundlag. Jeg kender baggrunden for forsvarets lønstrategier, økonomien i dem, også det, som ikke står i aftalerne. Jeg kender parternes intentioner og de fagretlige spilleregler. Og ved derfor også, hvor vi står stærkt, og hvor vi skal være mere ydmyge. Og det er efter min opfattelse afgørende, hvis vi skal have HD trygt igennem de kommende år. Jeg vil bruge min viden og erfaring til at forsvare medlemmernes interesser og fremme dem. Jeg vil give sekretariatet en kvalificeret faglig sparring, som kan skabe resultater og fornyet udvikling til fordel for officerskorpset. Men ikke mindst afgørende. Jeg behøver ikke oplæring. Jeg er klar til at levere fra første dag. Jeg kan af gode grunde ikke komme omkring alt i den her sammenhæng. Og jeg vil derfor afslutningsvis opfordre alle, der er på Facebook, til også at besøge siden HD 2020. Der bringer jeg løbende nye emner til debat, og finder I ikke det, I søger, så er I altid velkommen til at sende en mail. Det afslutter mit indlæg, og jeg takker for jeres lydhørighed, og jeg er nu åben for spørgsmål.